4, 5, 6, 7. Lav framerate. Så er jeg. Er du inde? Ja. Min er stadig i gang med at load. Noget. Ja. Spectators. Men lige nu står den på 30 frames. Og så gik den ned. Må den ikke sådan være 60 eller sådan noget? Jo, den er 30 lige nu. Så det er fint. Ja. Er du snart inde? Jeg er allerede i gang. Jeg er snart inde, ja. Det kommer jeg om lidt. Hvad man? Jeg tror jeg har fundet en bug i mappen. Hvad er det? Haha. Det kan de øjne se. Der faldt jeg med. Delta team, you are clear to engage. Så er vi i gang. Det ser jeg ikke noget, det lort her. Ja, jeg er bare vendt til at bruge min F1 til den her, så jeg sådan noget tømmet op, eller hvad det hedder for. Fuck, det var påen det der. Nu camper jeg. Fuck, det var totalt påen. Altså, når engang at zoome ind, og så bang! Jeg kan ikke finde ud af det der. Jeg når sådan ikke lige at zoome helt ind, vel? Nej, hvad? Jeg nåede ikke at zoome helt ind. Jeg er stadig god. Nu bruger jeg lige en... Må jeg ikke bruge det? Jo. Ej. Hans. Du er sort i huden. Au! Fail, mand. Prøv at se det. Heads up, Delta team, enemy UAV spotted. Nej. Hvad så vil du se det der? Noget jeg ikke. Se det næste. Og nu dør du. Ja, det har vi regnet. Jeg kan ikke finde ud af at bruge Deagle. Skal jeg lige prøve at bruge den? Jeg kan ikke finde ud af at bruge Deagle. Det er det dårligste våben i spillet. Ja, fordi jeg er så meget så kyl. Ja. Okay, nu prøver jeg. Skal vi prøve snipe fight? Snipe. Okay. Min skærm blinker rød. Nej! Jeg plejer aldrig at finde noget skub med sådan en lortevåben her. Hvad slår du efter mig, han? Der! Nej, der! Og jeg løber. Jeg har alligevel lavet 3 på dig. Nej. Måtte man godt nej? Ja. Okay, no scope igen, eller crease scope, eller... Var det no scope? Ja. Fedt. Nu vil se hvor jeg er. Ikke rigtig metal står deroppe, så vi kan ikke rigtig. No scope, prøv at se det. Et shot.
Prøv at se det. Det er noget, jeg så ikke lige. Jeg er vant til at trykke på F. Så se det næste gang. Jeg kan høre det der. Ja. Var det noget skøb? Nej, slet ikke. Hardsko. Det er noget skåb, er det lige hurtigt. Det svømmer. Prøv at se det quickscope der. Prøv at se det. Lol. Så. Ja, så er Hvad synes du? held. Er det godt? Held. Det skal du også lige se, hvis jeg dræber dig nu, mand. Hvordan jeg bare fik dig. Første gang. Nej, det skal jeg lige se. Der er ikke ret meget HP. Og det forringer mig, jeg ikke får det. Og så vælger jeg lige at sætte skud af. No scope. Og du får skyde efter mig. Au. Ja, det er så grejt. Den gider jeg ikke se. Nej, det er også snoopet mig. Altså, UAV. Hvad fanden er det for et våben, du bruger? Det er liga. Au, ja. Det kan nok forstå ret hurtigt. Hva? Nu kan jeg se, hvor du er med min UAV her. Nej! Jeg skød akkurat som du skød. Prøv at se det, prøv at se det. For sent, jeg skød akkurat som du skød. Der er ingen grund til at løbe, jeg har en UAV. Ui! Du vidste bare, jeg ville komme. Eller jeg havde set dig. Ja. Og så valgte jeg at zoome ind. Og bang! Jeg er så vant til, at det er på V, at man knifer. Enemy UAV spotted. Nå, er det Bo eller? Ja. Nej, det er ikke Bo eller? Jo. Nej! Prøv at se. Jeg kom til at trykke på den. Lad være med det! Og så skifter man våben på med middle wheel. Gør man det med... LOL! Ha. Så du det? Nope. Jeg sidder inde på en Teamspeak server, så jeg kommer hele tiden til at trykke V. Og det er... En Teamspeak server. Ja, når du trykker V. Så tager jeg det ind over Teamspeak. Nå, Ret nok. Hvis du ved, hvad Teamspeak er. det ved jeg godt hvad. Ja. Jamen det er min klan. Nu reklamerer jeg lidt. Gaming God. Altså ikke min klan, den klan jeg er med i. Gaming God. Bang! Så jeg kunne gerne også gå på superglas der. Der. Nu prøver jeg på at lave en 360 på den her serie. Altså ikke prestige i Bo. Nej, ikke nu. Kun niveau 21. Rand, må jeg sætte på randene? Squad. Sidste skud. Jeg troede lige, du kunne snyde mig. Nej, jeg havde bare mega lidt liv. Altså HP. Ja. Time's almost up. Jeg griner, hvis jeg rammer den nu.
bare... Det skal jeg lige se. Jeg står bare og leger derinde. What the fuck? Så, det er mig, der vinder den her. Mission directive failed. Jeg er lige set bare stille. Ja, hvis det altså bliver vist. Ja, gjort det ikke. Ja, og jeg har lige startet igen. Nå. Delta team, you are clear to engage. Og jeg hader bare Deagle. Jeg synes, det er det værste våben i historien. Jeg ramte dig. Får du overhovedet ikke stå våben med det eller sådan noget? Nej, Hvorfor gør du det så? fordi jeg ikke kunne ramme dig med en deal. Nej, sådan jeg er heller ikke vurderet. Altså, du er ikke vurderet, sådan jeg fik den her våben. Så er jeg på dig. Hvor er du henne, så kommer jeg hen til dig. Jeg kan høre dig. Hvor er du henne? Prøv at gætte. Der. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan høre så mange lyde. Der var du. Headshot. Du ved bare, jeg havde det våben her. Det er simpelthen det værste våben i historien. Hvor fanden er du henne? Jeg er i Dome. Eller ved Dome. Du burde kunne se mig, når jeg... Nej! Der. Så fik du Deagle igen, mand. Ja. Nej! Men så kan... det er en G18'er. Mhm. Det kan jeg godt lide, det våben her. Hvor er du henne? Det er bare nu, du bare ikke med knife, men jeg har det våben her. Hvor er du henne? Jeg er ved Dome. Nu er det umuligt for mig at komme op. Hvad har du? En penin. Du må da godt dræbe mig en gang, så det bliver mere færre, ved du det? Måske. Uden knife. Så kommer og skyde mig i hovedet. Fail, mand. Ingen knife. Sådan der. Jeg kan godt lide at bare sådan, så halvstille og snakker mig ikke. Der er masser af håb i. Nå, det er ulovligt, hedder det der, mand. Og det var last bullet, det der. Hvad har du nu? MP7. Der er fucking meget... Nej, MP5. Der er fandme meget recoil på den her. Ja. Det er derfor, det er så dårligt, når man løber på. Du skal bare sigte ned ved min knæ. Det er lidt svært, når der er man flasher rød og... Det bliver ikke fair, når jeg har den her... Så er jeg med i kampen. Jeg er ego. Det var bare fordi jeg skød det, så hvor jeg var det ikke? Jo. Jeg troede det var der, de der pæstal var. Det sætter mig lidt sammen.
Lol, jeg rendte ikke engang. Der må du ikke stå. Okay. Ej, det må du gerne. Åh! Jeg er ikke vant til at tage våben her. Men det er et godt våben. Hvad var det for net? Det er han nu, jeg skejler. Nå. LOL! Tror jeg også, du har skejlet her, Jo. ikke? Ej, det har du ikke. Jo. Du har mere end skejlet. Nej. Jeg kan godt lide også over til at... Nej. LOL, nu har jeg PKP for den her. Ej, man. Det var godt lavet af mig, fordi jeg så slet ikke, du var der. Jeg skød bare for, at jeg afprøvede den tweakhold og se om det var... det er godt, det våben, jeg lige skød med der. Fanden, jeg kan ikke løbe. Det er så Tragenta. Tragenta. Jeg kan slet ikke løbe. Nå. Kom væk, jeg har et spas. Så tror jeg, det hedder. Det er fucking lortvåben. Jeg skal helt tæt på fokusereterne. Sådan der, bare hop. LOL! Jeg havde det våben. Nu har jeg det samme våben. Jeg forstår ikke, hvorfor det her våben er med i MP3. Jeg garanterer ikke, at jeg gider bruge det. Forstår du, hvorfor våben er med i MP3? Ja, det er fordi det er en rigtig våben. LOL, jeg kan ikke forstå, at jeg ikke kan ramme med det lortvåben her. Kom nu tæt på, stem på det lort. Ramte jeg ude godt nok? Ja, du ramte mig faktisk en gang. Okay. Må jeg ikke lige dræbe dig en gang? Du får bare Model 1887, og jeg har en. One shot! Det andet, det kan jeg godt lide. Kan jeg ikke, må jeg ikke lige dræbe dig en Jeg gang? har sniper. Må jeg ikke lige dræbe dig en gang? Nej, fandme nej, jeg har sniper. Fuck, jeg skød. Lag. Sådan der. Det her våben, det kan jeg godt lide. Er det ikke Lars Løb på den her? LOL, står deroppe, din noob, mand. Okay, jeg vil nok også stå deroppe. LOL, din noob, super! Helt på det våben, jeg har. Nej. Fortro. Du var lige ved at prøve på en knife mig der. Jeg ramte dig. Ja, nu har jeg MK14. Ja, den har jeg her. Det er fucker vildt, hvis man kan bruge den. Nej, det kan passe det der, mand. Det tæller bare ikke. Hvorfor har du ikke sat længere tid på? Ja. Det kan se meget, jeg har tabt nu. Okay, hvad skal det til fra? Nej, jeg ramte dig. Nej.
Time's almost For up. helvede. Okay, vi skal have noget mere tid til det her. Hvor er du henne? Oh yeah. Jeg så det der. Åh, helvede. Nu har vi det samme, som jeg har. Nej! It's a draw. Stand Ja! Ja, okay, du får så final kill. Spørgsmålet er, om det der ikke var no-scope. Nu er jeg tænker mig om. Prøv at se, hvordan jeg bare... Men ikke... Jeg Optag. ved ikke, om det er mit Jeg net. optager. Jeg ved ikke, om det er mit net, der gør sådan, jeg er så hurtigt inde, eller om... Nej, jeg har 40 lige. Jeg optager lige nu. Åh! Det gør det ikke! Det er ikke fair! Nej, jeg skulle lige til det. Til det samme. Jeg har bare spillet alt for meget af i wins. No scope. Ved du, hvad jeg win der? Ja, all or nothing. Ah! Fuck. Jeg er bare helt rød. Åh! Nej, så tror jeg, man rammer perfekt. Måske ned på jorden. Nej, gå nu væk, det der crush map launch. Gå nu væk med det. Hvorfor et våben har du nu? MP9. Er det nu, jeg skal begynde at frygte dig? Det kan godt være. Man skal bare skyde salver, mand. Ja, Det er helt godt. Hvad har du nu? MP5. Ah, okay. MP5, det er mit yndlingsvåben, mand. Ja, nu er jeg B90. Ja. Nej. Oh yeah. Nå. Vi bor i en lejlighed, ikke også? Så har jeg råbt 4 gange. Næste gang jeg råber, så bliver vi smidt ud. Om natten. Jeg så, du løb ned til Dome. Jeg kan høre dig Og jeg kunne også høre dig. og se mig. Okay, måske var det ikke lige det bedste at tage hen det her. Fuck, man, jeg er nu til det spil her. Ah! Hvad har du nu? AK47. Jeg nakker det for godt. Ja, det gjorde det. Nej, ikke for groft. Ja, jeg er bare benet op på computeren. Den ene er tilbage i stolen. Nej. Sammen skal mand. Ja, det var der, jeg hentede dig. Ja, det er sådan. Gå nu væk med dig. Just aim but Jeg ramte slet ikke over en skid af de skud, jeg skød. jeg er helt rød. Det her våben, det fucker godt. Sådan. Vi kan se den.
Jeg er sikker på, at det ikke var her, du indhenter mig. Fordi jeg var foran dig på et tidspunkt. Nu tager jeg dig. Jeg nakker dig. Nej, Gunro, væk, mand. Hvorfor våben har du? Scar L. Nej, jeg er 12. Ja, det var her, jeg hentede dig. Nu tæller på. Det er på nubu. Nej, det er der, jeg skulle have fået dig, mand. Nu har jeg garanteret ingen chance. LOL! Du burde næsten se det. Nu kommer jeg sgu efter dig. Nej! Hvad fuck skifter de der? Jeg var helt rød. Du kunne bare ikke nå indhente mig. Hvordan fuck ramte jeg dig? På grund af den der bil eksploderede. Og det var sådan min skyld. Eller fordi... For helvede. Du burde næsten se, hvordan jeg failede. Reach up! Jeg griner, hvis jeg får det nu. Det er fandme snyde det der. Kom nu ned derfra, mand. Jeg har kun shotgun. Prøv lige at se din no-scope der. Nej, jeg gider ikke. Nu er jeg gået væk fra det. Okay. Okay, jeg er også gået ned. Men det er også lige meget, for nu har jeg en inventar. Nej! Du har aldrig efter det. Du ved også godt, du kan ikke gå, så ved du, du døde. Nej, fail! Fuck, jeg failede, mand. Du skal næsten se det. Lag. Lag. Big lag. Det er det bedste map i hele MV3. Gå nu væk. Hvorfor du var der også op? Den så godt. Ja, det gjorde den fandme. Hvad har den nu? Bad. Sådan. Jeg kunne bare sådan høre dig gå, og jeg kunne ikke bare hoppe ned.
Ej, hvor fanden stod det? Der. For helvede. Hvor fanden skal man nakke dig med det her? Prøv. Det kan jo ikke lade sig gøre. Jo. Skal man skyde op i luften? Nej, du skal sigte et eller andet sted. Og så skal du trykke. Affyr, når der har sagt lockeren, når den begynder at bip. Det er den ikke. Kom nu! Det kan jo ikke lade sig gøre. Hvis det var mig, så vil jeg bold væk. Nej! Hvor sigter du? Ej, du sigter lige der, hvor jeg løb hen. Du kan lave om lige før. Lad os lige gøre det.